helli 1 minut ilisaritikkumarpo qan suliamin tungatillung. Una periusissia agustimit 22 inatsartut naalakkersuusillu ismaqati akuerinikuaan taatassani suliatsinni allaangila istileruissuullungo qaluttum naami kisiani nuanneq takullungu amerlasuumaanniittut paaserusunnalaa kikku ilinniartuuppat ja kikkut atuarfinningaanni aggerpat ilinniartitsut ja sineriammillu taa kikkut allaningaanni takkuppat ilimmarfillu aqullu tamakkua aap yes nuan tassa unaperiusissia tamassinnu tungavoq tas paaqinnitarfinni atuarfinni inuusuttullu ilinniaqqiffiini iliuyam ampas puioritarpa fritishemmillu tas taavalu SPS-mi ilinniartitsisuut atuartut ilinniarfissuarmilu atuartut ilinniartitsisut tas taakkua meeqqat avatangisaani paaqinnittut isumanginnittut akisussaasut tas taakkua tunis sulli pangut suleqatingissuungut puilarparuakalaassuuqalussuunga hilleqallnaatoqalussoo PowerPoint-il kisianni tasam qallnaatullukalassut akuleruppa ja suliniut arlaqarput massaku killifipput pissanganalaartoruyuuvo imaakkami meeqqat avatangisaat taakkua qanimut suleqatingisussaangatsingi taakkua ааllaavingalung sorlaqarfingut taakkua nukittorsarlugit nassaaralungit pissaangilaartoruyuara ilinniartitisut immaat ingerlarsoreerpu taamatut uangut aquttisoqarfimmiikkatta ungasilaaqatta ilinni qanermaa sulinissinnu taamaattumi artaanni tusarumaarpusi imalun saaffigineqarumaarpusi atuartitteriaasersi арлаатсингут исситтуми атуарфик таамату тааллугу сулиниутеқарпуг нутааюво саттаттарпугут кисианни канеқассуунга пиорсарниссаа таанна туллингууппарпут таанна соорлида инатсит atuarfiu inatsisai аллангоқартуарпут соорлумассаккут атуартут наамассисартут илай каатерингиппаллаарнаajorput ималун атуарнертинуаннаринаajorpaat соор таава инатсартуни наалаккерсуисун сулису нутарсааюарпут таанна акиорниарлугу кисиан сорлақарфиппут илуамит нассаарингиккутсигут тусиаттуассуу паснарпа я таава имаангиттоқ укуа илинниаккаси теорит методит тааккуа иперассангигунаами тааккуа тасиуссуагу кисианаама сорлақарфингу тааккуаами нассаариссуа меқ уна сиунертаангамила пимматингинниннер акиорниарутсигу укуа меққат аватангисаат атуартитсинерсумиккалуарпаталунни тааккуа аватангисаат наюмматсерлугин ималу каноқассанерпуга тааккуа имаалиссуа нуан таава амапериусиссия маккуа сулиаривангут сиуллерм таанна исситтуми атуарфик таанна исумассарсиариппаяарникууарпут периусиссия ааллартиккатсигут периусиссиами пимматингиннинни акиорниарлугу сулииссуут тассанисаққуммиивиингатсигу таа SPS-ми илинниартитсису таанатигуникууаа таа укиупингасут ингерланникууаат атуарфимминни SPS-ми исситтуми перорсаанилеринермик тааллугу таава qanittumi iliusanikkatta
social topmøde beqataarluta saqqummiimmata assut nuannerpoq soorlu siutisiaarlungit tulluta namminnernaqqaningaanni sulilluti imminnunaalimmassarluti idinniartullu taavalu am idinniartu suleqatingilluti taataanna isumassarsiaralungu taava uangusuleqatingut 8. december уллоқартитсиниарпугут таатассанилу аама qoyanartamik idinniartitiso SPS mingannitikittussaaf taatastaanna piorsaruyorsuarput piarersaruyussuarput аллат уангусулиффипуссу иммитсинну иниссериарлута сулеқатингинниссарпе эққарсаатингалуу қану аллориассуугу ималунни аллориассангилагу аллориассуугу тассаниппугут таавак тассани иммитсинеқивиареерутта ингерлариаққиссуугут иммаилинниарфиссуаккормиу сулеқатингалугит арлаатингу ималунни идинниартитсисут таамату ингерлареерсу аама praktisk musisk fag puuyorpaaqanu kalassutaasarneraa taakkua aamma taakkua alloriarnitta ilangisussaavaa taakkua assannitigunssaasun sulineq uangut nukittuffiingatsingut iluissani ataatimigiarluta atuarfimmut aqutit atuajartum ukiu isikanilli iluissani atuarnikuunga tassuna aqutinga atorlu ta atuarnere eqqarsaatingilaaksuna eqqaamavara assannik ilikkakkakka taakkua siulliupput formninngernikuunga marriakkasulitigimmivak sapakkerinerit qilattaanikuunga tuyuulummik taava nutid og datid ilikkaqqarak eqqaamangilakka angras tredje grasledning eqqaamangilakka inuit allaangat tassami ilikkaqqariaserpa assiingit atuarfimmi klassimi super eleviungaluarpunga kisian taamanikkut uden adslager tanna paja ingerlannikuuva kisian tanna tiussaasunik ilikkartarnertaanna uannukittuffionikuuva assiingittuugut taava aama meeqaavatangissaat atuarfiu ornittangaat sidevingat suluit taamatu taallungit timersornerit nipilersornerit assiingittut meeqqavataan aam taakkua suleqatingisussaavagut oqarnittut uang immitsinneqiviaqqariarlut taava suleqatissarsiussuungut taapimmatinginninne unitsinniarlugu imalun akiorniarlugu suleqatiserisussaavangut sassitivami allartilluta taavaamma nakataatingut kammangiitta suleq nutarsarparput neriuppung ukiu naanerani imalun assassitivaallartinnerani naammassissaso nassiussoq kuffartitingornikuugu imassaataakkua immersoriorpat tastaan kammangiitta nuqarlernut taavalu paaqinniittarfin sulisunut taakkua sakkussatiapput una sumiisusersiut aamasuliatta ilangivaat taanna periusissiaq tuativama akuerinneqartoq qalallugu paqtertingajaavillungu taava taakkua suppataaningissisamat aayukua periusissia taamatu koordineret taasarnerpat eqikkarlugu tas aayuna suasaliaralung asuk tas ukuoqajartuutingivaat soorpimmatigineqartumi takunguit unitsitsigit akuleruungit ikiuungit tas taanna oqariartuutaava taanna hilliiserfingiumarpa taavaam pimmatiginninneq ataatsimorfinni ajattuineruvo taavalu kikkulluni tamarme eqqungaasinnaappu pimmatigineqarluti taavalu ataatsimorfinni
атаатсимор фи иунгиттуни атаатсимортитсиффиунгиттуни пимматигинеқарнеқ биусарнеруфа Er det noget, jeg har glemt? Nej, det tror jeg ikke. Heldig må nok bare. Hej. Lidt om min baggrund, inden jeg går i gang med at fremlægge mobbeforskningens grundlæggende kernefund i hele Norden. Jeg er oprindeligt uddannet jurist på Københavns Universitet, og det er faktisk der, at mit faglige arbejde om mobning startede, for jeg skrev et juridisk speciale om retsproblemer i forbindelse med mobning mellem soldater, der aftjente deres værnepligt i Grønnedal, Grønland. Og det startede en dyb faglig interesse for det her fænomen, at almindelige mennesker, som os, der sidder her, når vi er under pres, så kan der opstå udstødelsesmønstre. Så har jeg stort set forsket og arbejdet med det siden. Og nu også her. Jeg har arbejdet sammen med Karen i Uddannelsesstyrelsen siden slut 2019 og bor i Nuuk og har også haft nogle barndomsår her. På den måde så krydser Grønland mine spor. Se, jeg vil starte med, der var engang en dreng, som fik labelen Balaksuak, balladedreng. Denne her dreng, han har uro i sit liv. Han går i 4. klasse i en skole her i landet. Han har uro i sit liv, og den uro viser sig også i hans relationer til sin lærer og til sine klassekammerater. Den her uro tager til, og man bliver bekymret, og lærerne holder møde med forældrene. Og der sker ikke rigtig noget, og man mener, at den her dreng han skal til udredning. Det kan være, at han har en ADHD eller andet. Det har han faktisk ikke. Han har ikke nogen læringsissue. Man får aldrig rigtig løst problemet, og derfor vælger den her familie, at drengen han skal gå på en anden skole. Han har taget sin uro med sig, men han er ikke indblandet i noget mobning i den nye klasse og på den anden skole. Så når jeg starter mit oplæg med det her eksempel, så er det fordi, der er en meget, meget vigtig konklusion her, som handler om, hvad det er for en klasse, den her dreng går i. At det at skifte konteksten blev i det her tilfælde for den her dreng en chance for ikke at være involveret i mobbemønstre, fordi at i skoleklasse nummer 2 er der ikke mobning. Det, der også er interessant, er, at i skoleklasse 2, selvom han stadigvæk var urolig, men han mente ikke, at der var noget galt med drengen. Så det her eksempel peger på, at mobning kan ikke forstås, uden at kigge på det allernærmeste miljø omkring mobning. Og det er måske det allervigtigste fund for forskningen at dele med jer. At mobning er det, vi kalder kontekstfølsom. Det er miljøfølsom. Så det er det skifte, vi står midt i. At når der er mobning, så handler det ikke kun om det barn, der er involveret, enten som udøver eller som offer. Så handler det om klassemiljøet. Men vi er jo alle sammen opdraget med en anden viden, en gammel viden, eller i hvert fald noget, man troede om mobning i generationer. Så derfor handler det antimobbende arbejde i skolerne. Det handler om at flytte bevidsthed. At tage nogle af de gamle vaner, vi har om mobning, som vi alle sammen er groet op med, og udfordre de vaner. Man kan også illustrere det på den måde, at der er et gammelt syn på mobning, og der er et nyt syn på mobning. Men I skal ikke forstå det sådan, at det gamle syn ikke findes. Det findes i praksis. Men den nye viden,
gør, at man kan sige, at vi står imellem det gamle og det nye. Og det gamle syn på mobning, det var, at vi mente, at det var mobbeofferet eller mobbeudøverens skyld i skoleklassen. Der var en tendens til, at vi fandt fejl hos mobbeofferet som svag, for eksempel, eller som passiv. Eller vi fandt fejl hos udøveren, aggressiv, eller dårligt opdraget, og så videre og så videre. Og vi slet ikke kiggede på personernes betingelser. Vi fik ikke kigget på miljøet. Og det mest almindelige i det gamle mobbesyn, det var, at vi øjeblikkeligt sendte det hjem til mor og far. Og det er derfor, I skal huske eksemplet med ballademageren. Der var ikke noget mobning i den klasse, han flyttede over i. Så altså, det store paradigmeskifte ligger altså i at få øje på, hvad er det, der sker i miljøer, hvor der er mobning. Og det nye mobbesyn, hvis det skal illustreres med en sætning, og det var også i kompasset, så er det, at mobning er fællesskabsudstødelse. Altså at man skubbes ud af et fællesskab. Inden vi går ned og kigger på de forskellige årsager og ingredienser til, at et skoleklassemiljø eller et voksenarbejdspladsmiljø, kunne også være lærerværelsesmiljø eller forvaltningsmiljø, hvorfor at der kan opstå mobning i miljøer, så er det vigtigt også at vide som fagpersoner i skolemiljøet, at der er nogle konsekvenser af mobning, som ikke kan diskuteres, hvor ikke bare mobbeforskning, men også skolebørns undersøgelser, trivselsundersøgelser, skolelivet i det hele taget, fordi der er nogle sammenhænge. Vi kan for eksempel se, at skoleklasser, hvor der er meget mobning, der er der også meget skolefravær. Så trivsel, det er at komme i skole, det er ikke at komme i skole, og mobning, der er nogle snore, nogle forbindelser. Skolefravær, årsager til skolefravær er ikke kun mobning, der er mange forskellige årsager, men nu zoomer vi altså ind på den årsag, der hedder, at man simpelthen ikke kommer i skole, fordi man er bange for at blive mobbet. I skal jo være opmærksom på, det ved vi fra interviews med skoleklasser. Det er jo langt. Hvis der er en klasse, der bliver ramt af skolemobning, så er det langt flere end mobbeofferne, der er bange for at gå i skole. Der er en overset offergruppe i skoleklasser ramt af mobning. Det er dem, der er bange for, jeg kan blive den næste, der bliver mobbet. Og i den gruppe ser vi også skolefravær. Men de konsekvenser, jeg lige vil gennemgå her, det er især konsekvenser for offeret. Der vil selvfølgelig være nogle pædagogpsykologiske konsekvenser, også for dem, der er bange for at blive mobbet. Alene det, at de ikke har lyst til at gå i skole. Men vi har rigtig meget forskning, der viser, at der især er de her ting på spil, når et barn bliver mobbet over længere tid. Og hvad er over længere tid? I det gamle mobbesyn, der brugte man voksnes tidsfornemmelse. Men vi skal huske, at et barn, indtil de er teenager, det er udviklingspsykologisk set, så er barns tidsfornemmelse anderledes end en voksen. En tommelfingerregel er, I kan nogenlunde gange med 3. Det vil sige, så kommer et barn og siger, der er ikke nogen, der har talt med mig i klassen en hel uge. Der er ikke nogen, der har hilst på mig. Der er ikke nogen, der har spurgt, om jeg vil med ud i frikvarteret. Så svarer det til for en voksen, at det var 3 uger. Det samme skolefravær. Et barn, der endnu ikke er blevet teenager, som har skolefravær en uge, det svarer til i bevidsthed at have været væk 3 uger. Og det er det, vi voksne skal forstå, når vi går ind i de her sager. Det gælder jo også med skolearbejde, og det er, at børns tidsfornemmelse er anderledes. I kan sikkert selv huske det fra barndommen. Hvor lang tid det tog, før man havde fødselsdag igen, eller... Det kan man godt glemme. Men hvis vi vil forstå, hvordan det er at være en skoleelev som 8-årig, som 10-årig, som 7-årig, som 11-12-årig, så er det godt at huske den tidsfaktor. Se, børn og voksne, der rammes af mobning, de er mere syge end andre. De rammes simpelthen på deres immunforsvar.
Det er ikke så underligt. For nervesystemet, hvis du bliver udsat for mobning, altså fællesskabsudstødelse, det vil sige det sted, jeg skal komme hver dag, det er det sted, der ikke vil mig, så rejser vores alarmsystem sig op. Vores nervesystem rejser sig op på tæerne. Når et nervesystem rejser sig op på tæerne, så tager man hele kroppens psykiske og fysiske energi. Hvis man gør det rigtig længe, så går det ud over dit immunforsvar. Derfor så ser vi mere sygdom hos offer for mobning. Og der er nogen, der trodser det alligevel kommer i skole, og det er dem, som formår at holde fast i det faglige. Så I kan ikke bare kigge efter syge børn, men det er godt at have med i det, man ved om mobning. Børn og voksne, der rammes af mobning over længere tid, og husk tidsforskellen, hvordan børn og voksne føler det, de rammes mere af livslede, altså dyb ulykkelighed, lede over livet, og i de mest alvorlige tilfælde ser vi også, at nogen har tænkt over, om skal jeg overhovedet fortsætte livet. Det siger noget om alvorsgraden af det her. Og når jeg lige understreger alvorsgraden, så er det fordi, at når vi følger i forskning voksne i børns liv, altså i skolelivet og fritidslivet, og vi så følger børnene, så er det tit sådan, at de voksne ikke synes, det er så slemt. Eller det er barnets egen skyld. Men hvis man følger barnet, så er de simpelthen ramt på livet. De er ikke bare ramt på skolelivet, de er ramt på livet. Og det er fordi, det meste af deres hverdagsliv findes jo over i skolen, ikke? Og det er der, de henter flest af deres relationer. Mobning rammer også barnets følelse af eget værd, og nu kommer især det, der er vigtigt for lærere og kommende lærere, også selvtilliden. Det er selvtilliden, man bruger til at udvikle sig fagligt i skolen. Og hvis man bliver ramt på sin selvtillid, så bliver man usikker på, om man kan det skolefaglige. Så mobning får på den måde også en direkte indflydelse på skolegang. Forskellen på selvværd og selvtillid, det er jo, at selvværd, det er mit følelse af eget værd. Du kan godt have dårlig selvtillid, men høj selvværd omvendt. Men mobning rammer altså begge dele over tid, og her skal vi huske børnetid. Og så har offer for mobning også et forhøjet risiko for at blive ramt af posttraumatisk stresssyndrom. Det vidste man ikke før i tiden kunne ramme børn. Men fra 2013 ved vi fra international forskning, der også har været i Norden, at det kan børn også. Så jeg skal igen tænke på det her med det psykiske alarmsystem. Hvis det er overtændt i meget lang tid, ja, så kan man altså, så øges risikoen for at blive ramt af posttraumatisk stresssyndrom, og det er jo det her traumastress, der bliver siddende i kroppen. Og I ved, hvor vi har begrebet PTSD fra. Hvad er det for verdensbegivenheder, der har lært os, at mennesker kan lide af posttraumatisk stresssyndrom? Er der nogen, der ved det, eller nogen, der vil gætte? Ja, netop krig. Igen siger det noget med alvoren. At et barn kan blive ramt af samme traume som en soldat, der vender hjem fra en krig mellem Palæstina og Israel. Mellem Rusland og Ukraine. Og det ved man fra de første resultater, hvis man fra 1. verdenskrig og bagefter fra 2. verdenskrig. At det er farligt, at du hele tiden er bange for fjender. Og det er faktisk sådan, det kommer til at se ud fra offerets perspektiv. Det er dem, der ikke vil mig, giver mig fjendskab. Men det er jo ikke altid aktiv fjendskab. Effektiv mobning er tavshed. Ikke stilhed, men tavshed. Du eksisterer ikke. Jeg vender ryggen til dig. Så det er også en anbefaling, vi vil give til jer, der arbejder i skolen. Det er, kig lige så meget efter den mobning, der ikke larmer. Den er lige så skadelig som den, der larmer. Se, hvordan reagerer et barn, som begynder at mærke konsekvenserne i sin krop, i sin fysik og i sin psyke,
Der er mange forskellige måder at reagere på. Nogle trækker sig simpelthen for livet og bliver usynlige. Nogle bliver meget vrede. Og vi skal møde en, der bliver meget vred. Der er nogle af jer, der har i tidligere oplæg mødt Mads, som er en af de unge, jeg har fulgt. Nu er han en voksen mand, der øvrigt er forsker, men jeg har fulgt ham fra, han gik i ældste trinet og hen over hans ungdomsuddannelse. Han er dansk. Så det er dansk materiale, men psykologisk så reagerer han på samme måde, som mennesker over hele verden reagerer, når mobning rammer dem, og der ikke er nogen, der afbryder mobning, der er ikke nogen, der udfordrer mobning. Du må godt sætte den på. Okay, jeg tror, du sætter den på. Ja, det er fint. Det er godt, at man er forsker og ikke tekniker. Det vil virkelig ikke have gået godt så. Mens jeg lige sætter den på, han taler hurtigt, som vi danskere har det med at gøre. Han taler lidt ekstra hurtigt. Men prøv at lægge mærke til hans kropssprog. Det gør ikke noget, man ikke kan forstå det, han siger, eller ikke lige kan fange det. Prøv at kigge på det sprog, kroppen udsender, så man kan få et indtryk af, hvordan han har det. Siger, at den kugle er ikke mig. Men du siger, at den kugle er ikke mig. Nej, det er det ikke. Det er ikke noget, jeg er stolt af at have i mig. Det er ikke noget, jeg forbinder med mig, for jeg synes ikke, jeg er en vred person. Og det er det, jeg hader dem allermest for, at de bringer had frem i mig. Fordi for eksempel skulle jeg engang skrive en stil om had i gymnasiet, hvor vi skulle forklare, hvad det ord betyder for os. Og der forklarer jeg sådan det, og jeg har holdt stigt altid. Had er det sværeste ord for mig at bruge. Jeg har 3 mennesker i verden, jeg hader. Og det er de 3 mennesker, der har mobbet mig. Og specielt de 2, der altid mobbet mig. Det er de eneste mennesker i verden, jeg hader. Og når jeg siger had, så betyder det, at jeg ikke synes, de skal have nogen chancer i livet. De skal ikke have lov til at leve et stille og roligt liv. De skal ikke have lov til at sove ind i en dejlig seng. Det er så stærkt, det ord er for mig. Og jeg hader dem inderligt, dem der mobbede mig. Jeg hader dem forbitret, for små. Jeg hader dem ubeskriveligt, uforringet, utildelt meget. Jeg hader så meget, jeg klart nok ved, hvad fremmede er, når jeg snakker om dem. Altså, jeg kan ikke fatte, at nogen kan berøve mig så mange ting. Så mange glæder. Og jeg håber, og jeg ved godt, det er ondskabsfuldt at sige, fordi det skal jo ikke gå ud over deres næste generation, men jeg håber, at deres børn får det lige så skidt, som jeg har haft det. Fordi jeg håber, de skal stå i den situation, mine forældre har stået i. Og jeg håber, at de finder ud af det til sidst, men jeg håber fandme, at de får svært ved at finde ud af det. Det vil være min ubevidste hævn. At de står og har børn, der bliver mobbet om nogle år. De står med det problem, mine forældre havde med en unge, der kommer hjem og er trist og ked af det hver dag. De står med det problem, at der er en unge, der står med en kniv foran halsen en anden dag, når han er 13 år gammel og er ved at tage sit eget liv. Jeg håber virkelig, de kommer ud for det. Jeg håber, de skal se deres børn krakelere fuldstændig og falde fra hinanden på en daglig basis. Jeg håber også, fordi jeg er et rarere menneske, end de nogensinde kommer til at være, de spasser, der har mobbet mig, at de finder ud af det til sidst og får hjulpet deres børn. Men jeg håber fandme, de får de samme helvedesår, som meget af mine forældre har haft, inden de gør det. Jeg skal lige sige, at Mads har et godt liv i dag. Som er en trøst, fordi som I sikkert også mærker det, så er det hårdt at se det her. Men her har vi et eksempel, og han har givet tilladelse til, at vi viser den. En af de måder, han er kommet over hans oplevelser på, det er faktisk ved at holde oplæg til børn og unge om mobning. På den måde har han healet hans posttraumatiske stresssyndrom.
Bemærkede I kroppen? Hvad så I? Ja. Så I hans uro? Ja. Bemærk, at han har det, man kalder for en hævntrang. Han har en trang til at hævne, så bemærkede I det? Det er også derfor, der er nogen, der tænker, at det her er farligt. Så nu skal jeg fortælle jer en ting om Mads. Han kom fra en familie, som jeg tror, I vil tænke, hvis I besøgte den. Det gjorde jeg. Det her var en rigtig god familie, dygtig pædagogmor. En far med en central placering af lokalsamfundet. Moren uddannede sig som familieterapeut. En familie med harmoni, ingen misbrug og så videre. Så her kunne man jo ikke bruge alle de samme gamle betegnelser om Mads. Det var som om, det ikke passede rigtigt med at sige, at det var noget med hjemmet. Men alligevel så skete der noget. Forældrene, der i de små klasser, bad om et møde med klasselærerteamet. Nu skal I huske, på det her tidspunkt vidste man jo ikke særlig meget om mobning, så lærerne har jo egentlig bare gjort det, som man på det tidspunkt vidste om mobning. Og det var, at de mente, at der var nogle problemer i Mads' person. De sagde, at han var så hidsig. Børnene synes, det var sjovt at mobbe ham, fordi så smed han rundt med møblerne. Så forældrene sagde, at du skal lade være at være så hidsig. Nu er han et meget kvik barn, så han kontrollerede sig selv og lod være med at være hidsig og trak sig. Det hjalp ikke. Så kom forældrene til et nyt møde. Der blev der sagt, han holder sig for sig selv, han er for stille. Så ligegyldigt hvad Mads gjorde, fik han selv skylden for mobning. Se, det gamle mobbesyn, det sidder jo dybt i os alle sammen, og derfor er der nok mange af os, der har kommet med personforklaringer om mobning. Det kalder vi i mobbeforskning jamen-effekten. Og nu har jeg taget nogle forklaringer med, som vi har stødt på i vores rundrejse i Grønland. Sagt af alle mulige forskellige, men voksne. Jamen, hun har vist en ADHD, som en, der er ramt af mobning, men det siges også som udøver. Han kommer fra et dårligt hjem. Hun kommer også fra, og så et konkret familienavn. Han er også østfra. Hun kan ikke engang sit eget sprog. En grønlandsk pige, der vendte tilbage til Grønland efter at have boet i Danmark nogle år, fordi forældrene skulle uddanne sig og lige skulle i gang med sit daglige grønlandsk igen. Hun er så forkælet. Se, så kunne man sige, har det her overhovedet en betydning? Det kan ikke have en betydning for alt muligt, men det er aldrig alene en forklaring på mobning. Hvad mangler? Konteksten, miljøet. Fordi i skoleklasser, hvor der ikke er mobning, der kan man sikkert også finde en, der måske har en ADHD, eller en, der kommer fra et hjem med problemer. Jeg synes jo, at vi skal passe på de der betegnelser, dårligt hjem. Nu citerer jeg jo nogen. Der er sikkert også fra blandede familier, osv. Når unge mennesker spørger mig, hvorfor bliver jeg ramt af mobning? Er det fordi, jeg ser sådan her ud, eller er det fordi, jeg siger nej? Du bliver mobbet, fordi du går i en klasse, hvor der er mobbekultur. Det er årsagen. Alt det, der bliver sagt om dig, det er det, du bliver mobbet med, men det er ikke årsagen. Så den tommelfingerregel vil jeg også give jer, især jer her, der er studerende. Det er den hovedårsagen. Det er, hvor er det, man går i skole hen? Hvad er det for et miljø? Jeg tror, jeg venter med svømme. Jeg venter lige med den næste, fordi vi er allerede i tidnød. Se, i mobbende miljøer, der viser det sig, når man som forsker følger et mobbende miljø, så ser man, at der faktisk er mange mobberoller. I skoleklasser, der får alle en mobberolle. Og det er fordi, det kommer til at dominere så meget. Mobning er en magtudøvelse. Det er svært at melde sig ud af den. Og det er fordi klasser og voksenarbejdspladser, der rammes af mobning, de rammes også af social overlevelseskampe. Så jeg nævnte dem her før, der var bange for at blive mobbet.
Man skal overleve i denne her magtkultur. Og hvordan gør man nu det? Man bliver på en eller anden måde involveret i mønstret. Og de typiske roller, der findes, det er, og nu skal I tænke på, at det er klasser med mobning det her. Det er bare ikke alle skoleklasser. Der er aktive udøvere af mobning. Dem har vi meget fokus på. Der er offer for mobning. Dem har vi også meget fokus på. Det er derfor, jeg har fremhævet dem i fed. Men sandheden er, at når man følger mobbende miljøer, så er det de færreste børn, som er aktive udøvere af mobning, altså de synlige. Der er måske i en klasse med 18, så er det måske 2 meget aktive mobbeudøvere. I Massers klasse var det 3. Offer for mobning, det er måske 1 eller 2, mens mobningen foregår. Langt de fleste har den 3. mobberolle, og det er tilskuer til mobning. Men tilskuerne er en del af mønstret. Hvorfor? Fordi vi ved, at når tilskuere begynder at sige fra overfor, når andre bliver mobbet, så krakelerer mobbemagten. Og tilskuerne, de kan jo lade sig underholde af mobning. Derfor er kedsomhed, ligesom kedsomhed også har noget at sige i skolefravær, så har kedsomhed også noget at sige i forhold til mobning, for mobning er underholdende. Og det, der også sker socialpsykologisk, og derfor at tilskuerne, hvis de griner med, så holder de op med at være tilskuere, så er de på en måde bare en minimobber. Ikke? Det, der sker socialpsykologisk, når man er i et mobbende miljø, hvor ingen blander sig, det er, at man faktisk holder op med at føle medlidenhed for den, det går ud over. Det er en socialpsykologisk konsekvens. Jo længere tid man bare har set mobningen, jo mere begynder man at acceptere den, fordi man jo skal kunne holde det ud. Det sker altså også for os voksne, der følger en klasse over mange år. Og det er derfor, nogle gange, at den nye lærer, eller læreren, der er i praktik, eller den nye elev, der kommer ind i klassen, noget af det, de opdager, det skal vi faktisk respektere. For de har stadigvæk deres medlidenhedssystem i orden. Se, hvis man kigger på skolers indsats mod mobning, så er det meget sjældent, man ser aktiviteter, der retter sig mod tilskuerne. Så det er vores anbefaling. Kig også på tilskuerne og opfordrer dem til at blande sig, som der står i kompasset. Og så er der den sidste rolle. Igiui Sato, en der hjælper. I Danmark kalder vi den mobberolle for ridderne, altså dem, der begynder at blande sig. Den er ikke så typisk, fordi det kræver mod og opbakning for de voksne. Men det er jo det, vi håber på ved at arbejde med hele klassens miljø, at der er flere, der får mod til at blande sig. Fordi vi ved, at den mest effektive hjælp, en skoleelev kan få i mobbemønstre, det er faktisk fra andre elever. Men der har vi brug for læreren til at fremme det. Og det vi opfordrer jer til at kigge efter, vi kan ikke give jer en fast opskrift på, de her kendetegn bliver til sammen mobning. Men vi kan give jer nogle retninger og kigge efter, hvis man skal finde ud af, om en klasse er ved at udvikle mobning. Og faktisk er det enormt vigtigt. I stedet for at vente på, at mobningen tager fat, kig på nogle tegn, der kan få en skoleklasse til at blive en mobbende klasse. Og det er i hvert fald de her 4, I skal kigge efter. At der er enkelte børn, der står i udkanten af børnefællesskabet. Og jeg kan sige jer til jer med det samme, det gamle mobbesyn, det frister. Fordi hvis man står uden for fællesskabet, så er det ikke altid det bedste egenskaber i os, man opdager. Så meget hurtigt med at tænke, det er sådan og sådan og sådan, man kan sige om offer. Og den professionelle lærer og pædagog og arbejdsmiljøkonsulent osv. vil sætte parentes om det og sige, hvad kan jeg ellers få øje på, når jeg kigger på klassen? Og den næste kendetegn er også meget vigtig, fordi det er ikke tilfældigt, hvilke klasser, der udvikler mobning eller bliver ramt af mobning. Og det er ofte de klasser, hvor der mangler en fælles vi-identitet om at gå i denne her klasse eller arbejde på denne her arbejdsplads. Så hvis I mærker, at der er manglende vi-følelse i denne her klasse, stolthed over, at jeg går i 7. uge,
Ja, det var ikke lige tilfældigt, jeg sagde 7 nu. Det er min gamle klasse fra Ask. Så er der noget at kigge efter, for jo mere en klasse har et fælles vi, jo mindre grund til at mobbe. Og det er jo simpelthen, fordi mobning giver noget. Og det er nok den vigtigste drivkraft i mobning. Og det er, at det giver et fællesskab blandt udøverne. Og den kraft er så stærk, fordi vi mennesker har brug for fællesskab. Så det skyldes ikke, at man er en ballasovak, man er dårlig opdraget, man er for den familie. Nej, det skyldes, at der er en længsel efter at høre til. På engelsk longing for belonging. Så det er rigtig godt at kigge efter, er der en fælles vi-identitet? Fordi hvis der er det, så er der mindre mulighed for, at der opstår mobning. Den tredje, det er stemninger. Kig efter nervøsitet, tavshed, vrede, anspændthed. Og så er der den fjerde, nok så vigtig. I klasser ramt af mobning, der kan vi se, at det er også de klasser, hvor der er mange elever, der siger, at der er en dårlig relation, negativ relation mellem lærer og elev, mellem pædagog og elev. Så det er også noget at kigge efter. Jo stærkere relationen og nærheden er mellem lærer og elev, jo mindre grobund for mobning. Og hvis man skal samle det sammen, så i det nye mobbesyn, der ser vi lærere og pædagoger som de vigtigste voksne, og faktisk ikke forældrene. Det behøver ikke at betyde, at forældre ikke er vigtige samarbejdspartnere. Det er de. Og vi har også udviklet forældreråd. Men selv det bedst opdragede børn, det er selvfølgelig vores børn her, ikke? De bliver også indblandet i mobning, fordi det er en social overlevelseskamp. Ja. Så I har det måske allerede med fra læreruddannelsen, ellers får I en refreshing her, og det er, husk den store viden, vi har om mønsterbrud. Og det er, at uanset barnets baggrund, så kan man få en chance i livet. Man kan få en chance for at bryde negativ social arv, hvis der er andre voksne, der tror på en. Og her er pædagoger og lærere helt centrale. Så kan man altid diskutere om betingelserne og arbejdsforholdene er til det. Men det er en anden kamp. Og der er 3 overskrifter til, hvordan lærer kan gøre en forskel. Det er at lade relationsarbejdet stå centralt, at man holder øje med ensomhed og begyndende mobning, at man betragter det som en del af skoleopgaven. Fordi ellers går det også ud over didaktikken. Og at man lytter til barnet, der fortæller om deres udfordringer, og ikke dømmer. Jeg vil sige, som jurist, der er det ejendommeligt så meget sagsbehandling, jeg ser på stedet, når et barn kommer og klager over mobning af en familie. Altså en sagsbehandling, der går ud på, at de bliver afvist af det mobning, i stedet for at undersøge det eller at lytte. Så at beskæftige sig med mobning i dag, det kan faktisk ikke gøres uden at også at kigge på de digitale spor, og især fra børnene går i mellemtrinet, så kan vi se, hvordan det digitale også bliver et våben. Og der bruger vi den samme definition. Så digital mobning er, man udstødes af fællesskabet i det digitale. Og der kan vi se en anden ting, næsten en til en, og det er, at her må vi konstatere, at voksne i vores lokalsamfund ikke altid er positive rollemodeller. At voksnes digitale konflikter og anspændtheder, vi kan fx se op til valg, at der sker noget med tonen på medierne, som bliver meget mere negativ, og vi kan simpelthen se, hvordan det smitter af på børnene. Men digital mobning er specielt, fordi det flyder meget mere mellem skoletid og privatliv, end den analog mobning, og derfor hører vi nogle gange, hvis det er jo sket i fritiden. Men det flyder jo ind i skoletiden også. Det, der sker mellem børnene digitalt. Så her er også vores anbefaling. Arbejder med mobning, tag også et digitalt spor med. Se, hvis vi skal koge anbefalingerne ned her, og vi har rigtig mange detaljerede anbefalinger, men hvis vi skal gøre dem generelle, vores anbefalinger på baggrund af det her viden, vi lige har delt med jer, så anbefaler vi, at hele skolen udvikler antimobbepolitik og trivselspolitik, eller opdaterer
den politik, man allerede har. Fordi vi ser altså rigtig meget gammel mobbesyn i skolers handleplaner. Men også at få de planer til at leve et liv, så det ikke bare er et papir eller noget, der står på websiden. Som Karen også var inde på, så anbefaler vi yngste trinet at bruge Garmejita, og der kommer jo som sagt en opdateret version lige om lidt. Se på mellemtrinet og ældste trinet, der anbefaler vi et fokus på digital ordentlighed som en del af indsatsen, men også at man i langt højere grad bruger undervisning. Altså ikke lade antimobbende arbejde kun være noget med trivselsarrangementer, men at man bruger sin didaktiske fantasi, trækker på litteratur om mobning, stiller opgaver om mobning og trivsel, og bare sådan en opgave, der handler om, hvad kan jeg gøre, når jeg ser mobning? Altså stimulere eleverne til at blande sig, men gøre det faktisk via, når de alligevel skal have en skriftlig opgave, alligevel skal lave en analyse, alligevel skal beskæftige sig med noget. Og det er simpelthen for at give det antimobbende arbejde, knytte det tæt til skolegang. Og hvorfor? Fordi, igen, det har noget med skolegang at gøre, det har noget med konteksten, sammenhængen, miljøet at gøre. Men jo også fordi mobning kan ødelægge undervisning, forstyrre undervisning. Og den socialpsykologiske, pædagogpsykologiske begrundelse er, at der er altid nogle, ikke alle elever, der er altid nogle elever, der fanger nogle idéer og noget moral til, hvordan vil jeg selv gøre. Lige i forhold til Garmejita, vi vil lige give et eksempel på, at vi jo har evalueret og opdateret og udviklet Garmejita, så altså det er alt tekster, alle eksempler, alle tegninger er udtænkt her i landet, og ikke bare en overførsel fra den måde, man bruger fri for mobberi, free of bullying, som det hedder internationalt, men altså har givet det en stærkere grønlandsk forankring. Og et eksempel på det er en af samtaletavlerne, man kan bruge til samtaler med eleverne i yngste trin, og nogle bruger dem altså faktisk også i mellemtrinet. Og der har vi på opfordring fra handicaptalsmand, for eksempel en elev med, der sidder i rullestol, men bemærker i denne her tegning, der er han centrum for legen, fordi det simpelthen er sjovt at rulle med ham på. Altså hans rullestol er nu blevet en flyver. Og det er simpelthen for at flytte det der blik synd for, men i stedet for et deltagelsesblik. Og så er det jo også, dyrker det her billede også noget, som er meget vigtigt for strategien mod mobning, og det er udtrykket forskellige sammen. Altså at man ikke kun dyrker fællesskab, men også forskellighed. Jeg skal til at slutte, men jeg tager lige de sidste par slides lidt hurtigere. Denne her sætning med manglende sammenhold og vi-følelse om det at gå i klasse sammen, det er vi meget inspireret af, og det er jo derfor, at vi jo langt højere grad kigger også på meningen med at gå i skole. Didaktikken. Og der har vi fra, og det er ment som inspiration, Karen har også været inde på det, der har vi i strategien de her 3 begreber, som vi rigtig gerne vil diskutere og tale med skoleverdenen og med ungdomsuddannelserne, nemlig hvordan kan didaktikken, som jo didaktik betyder at lære nogen noget om noget, ikke? Hvordan gør man det? Undervisning og læring er ikke det samme. Undervisning, det er det arrangement, vi har udviklet over århundreder på, hvordan er det, vi vil tilbyde læring. Det bliver først læring, når barnet tager undervisningen til sig, og det giver mening, og de bruger det. Man kan sidde i timevis, ugevis og modtage undervisning, uden at det bliver til læring. Vi synes, der er en vision i, at hvis undervisning, og det ved alle I lærere, der sidder her, når den virkelig lykkes, så mærker man også, at børnene bliver så optaget, at deres hierarkier for en stund bliver ligegyldige. Det samme med mobningen. Så vi er rigtig nysgerrige på eksempler på, når sådan en undervisning er lykkes på den måde. Og når vi samler de succeser sammen, så kalder vi det fællesskabende didaktik. Så behøver man jo ikke at mobbe for at få
det fællesskab. For at give tid til spørgsmål og kommentarer, og det har vi omkring 10 minutter til, så stopper vi her, og vi vil sige Ryan for jeres aktive lytning, og alle slags spørgsmål og kommentarer er velkommen. Så, og et sted at starte, hvis det er, at man lige har brug for lidt tænketid. Det var den her, jeg sprang over, af en eller anden grund så teksten væk, men som handlede om I kunne genkende det her med jamen. Ja, det er til Helle. I din der bliver der brugt mobning mellem pyjamer, børn imellem. Men vi ved også, der også er en anden form for mobning, den der fra lærer til hvem er det, man i sådan nogle tilfælde skal samarbejde med, for at komme et meget vigtigt spørgsmål, det er Meget. Tak for klogt spørgsmål. Vi kunne have holdt helt oplægget om det alene. Først vil jeg bekræfte, at vores undersøgelser viser masser af eksempler på elever, der har udpeget lærere som medmobbere. Og det, der er lidt interessant, det er, at faktisk er der for nogle af de elever, der virkelig er klemt, de oplever faktisk, at hvis en lærer er passiv, at det også er en form for mobning. Og det må jeg sige, det er vi enige i fra forskningens side. Hvorfor? Fordi de bliver jo en del af det, der gør det muligt. Vi får også indimellem nogle eksempler på aktiv mobning, nogle kan vi sige, fortvivlende eksempler. Og hvis jeg lige må tillade mig at lade juristen komme lidt ind her. Der er også nogle gange nogle af de eksempler, jeg vil sige, ikke handler om fællesskabsudstødelse. For det er jo den definition, jeg står i. Men som kunne være tab af pædagogik, eller konfliktoptrapning, eller sågar magtmisbrug. Men det er en særlig fortvivlende del af mobning, fordi det er jo klasselederen. Og indtil børn og teenager, så har de faktisk en nærmest ubeskrivelig tillid til, at pædagoger og lærere er retfærdighedens vogtere. Så når de bliver skuffet over det, så kommer der jo også afstand, og det ser vi jo også. Modstand og afstand. Så det er et særligt kapitel for sig, som, og hvem man skal gå til det. Altså jeg vil sige, skoleledelse sidder jo med det juridiske ansvar. Men en skoleelev tænker jo ikke, nu går jeg til skolelederen og klager over min leder, så der er jo også rettigheder på spil. Jo mere elever bliver undervist om deres rettigheder, jo bedre bliver de faktisk til at italesætte det her. Så det er også en vej at gå, en rettighedsvej. Og endelig vil jeg sige også en måde, at vi kan få vores elevråd til at blive aktive. I princippet kan elevrådene også gå ind i det, hvis de får opfordringen. Ja. Så det var et lidt generelt svar, men det er vigtigt tema, du fik. Du åbner. Andre spørgsmål og kommentarer? Ja. Som lærer, så når man skal arbejde med det der mobning, så har man altid bagtanke om læringsmål.
trintest. Alt det der timer, man skal bruge i grønlandsk, og alt det der, selvom man ellers bliver rigtig på det der relation. Ja. Hvad kan vi gøre? Vil du svare? Ja, jeg kunne også have lyst til at spørge dig om det samme. Fælles udfordring. Så det får vi jo ikke lige løst her. Fordi der er jo også noget strukturelt i det. Er der for mange læringsmål, for eksempel? Altså, der er masser af ting, hvor man kunne gå ind og kigge på det. Men jeg vil sige, som mobbeforsker, der har fulgt det her siden 1998, man kan altid gøre noget. Vi kan altid ønske bedre betingelser for at gøre noget, men fordi det også handler om at flytte bevidsthed, så i det, man allerede gør. Så for eksempel det her med didaktikvejen. Altså det med, at hvis man alligevel skal undervise i, hvad er den gode fremlæggelse, hvis man alligevel skal undervise i tekstkomposition, nu tager jeg noget af grønlandsdidaktikken og i ords oprindelse osv. Hvorfor så ikke bruge den fantasi at have tekster, der handler om udstødelse? Hvis man alligevel skal have noget om grønlandske sagn, for eksempel, hvorfor ikke åbne Krividdok-fortællingerne om udstødelse? Altså, så min opfordring er virkelig den didaktiske fantasi, uanset betingelser. Hvad? Det er godt at have forlagschefen her, som der lige kan komme med et godt stikord. I den kommende kuffert, der er vi jo meget optaget af det her med mødested med det didaktiske. Der ligger en bog, en fællesskabsbog. Altså en lyrisk, en skønlitterær, men med inspiration for hele denne her tænken, som netop kan anvendes til drøftelser, læsning og så videre om det her tema. Og der ligger også andre forslag til, hvordan man i undervisningen kan flette det antimobbende perspektiv ind. Og så er der jo de nordiske børneklassikere, jeg også bare kun stærkt kan anbefale. Altså Pippi Langstrømpe. Masser af eksempler på, hvordan man blander sig, når andre bliver mobbet. Der er herovre. Hej, tak for det fine oplæg. Jeg blev lidt mærke i det her med, at de sagde, at en elev, der flyttede i klassen, og det findes dansk. Ja. Jeg bliver bare lidt nysgerrig på det der, om vi nogle gange på skoler, som har mulighed for det, skal tage de her klasser og splitte dem op, og måske blande klasserne. Hvad siger forskningen til det? Fordi jeg synes, vi er bange for at flytte elever, fordi det ikke løser problemet. Men måske skulle man også tænke på, hvad er det for en klassestruktur? Det er noget, I har noget forskning om. Vi har ikke noget systematisk forskning. Nå, okay. Jeg glemmer det hele tiden måske. Det snakker højt, ligesom jeg gør. Ja, forskningsområdet er som alle andre. Vi er humaniora-forskning i hele verden er jo den fattige forskning. For vi har ønsket at forske i det der i 20 år. Så jeg kan ikke sige noget meget entydigt, men der er et par dråber, jeg kan sige noget om. Vi ved statistisk set, at det betaler sig for det barn, der bliver flyttet, hvis de er offer for mobning, statistisk set. Men det er et defensivt råd at give, fordi så får vi rigtig mange børn, der bare flytter klasser. Der sker jo også nogle gange det, at man også bliver mobbet over den nye klasse. Så der er sådan et udtryk i Danmark blandt lærere før i tiden, jeg ved ikke, om I kender det her, det hedder nissen flytter med. Men det er faktisk ikke rigtigt, for det har vi undersøgt. Vi har fulgt en x antal klasser, og også børn, der er blevet flyttet. Og langt de fleste tilfælde er det et chanceskift. Også selvom der er mobning over i den nye klasse.
Så igen noget, der forstærker. Jeg vil sige, og det kan jeg ikke gyldiggøre på forskningsside, så det bliver bare min egen vurdering. Jeg tror med klasser, hvor det virkelig er kørt, bliver ved år efter år, det er helt kørt fuldstændig op i en krog, uanset lærerskift, uanset, synes jeg, man skal overveje at blande poserne igen på tværs af klasserne. Men jeg har ikke nogen gyldighed for at sige det andet, end det er min vurdering, at det kan betale sig. Ja, selvom vi har en stram program i dag, så synes jeg, det er vigtigt, at vi drøfter det. Der er også nogen, der Sara. vil sige noget. Mikrofonen. Sara. Ja. Elena forstår, som vi kan tænke af traktormissionen. Vi trykker meget den relation om at simulere uddannelse. Men samtidig siger forskning og egne erfaringer, i det som som du med det, men også specielt der kan sige det. At du går der nok bare sagt at eliminere til så. At du har dog til min musik til når så til en isolering. Det var meget ikke over det der standard så relation. Det vigtigste for som lærer, det er at få en god relation til sine elever, at de oplever, at man som lærer er interesseret i dem og gerne vil hjælpe dem. Og det er den relation handler om, at eleverne føler sig trygge. Og når de gør det, så kan du faktisk i gåseøjne gøre det lige hvad du synes, du kan, og de vil følge dig. هذا بالذات ما تترفيه كأدوات قناطون إساسة رسول اليوم سنة ومجلس السماوات. Så rundt der var her Jensen. Lad os stille spørgsmål, eller vil sige noget? Ja, tak. Vi startede arbejdet med mobbestrategi, der var, at vi faktisk følger vores strategi og handleplan rigtig godt. Men vi mangler ikke nogen. Og det refererer lidt til det, at det andet, du snakker omkring, hvad med børnene. Dengang, da vi lavede handleplan, der kiggede vi også i de spor, hvordan kan vi uden den. Og en af de forslag, som måske adskiller sig fra andre mobbestrategier i verden, det er, at vi foreslår, at de lærere og pædagoger, altså børn eller voksne, der har med børn at gøre, at de også skal have mulighed for at få bearbejdet de traumer, der gør, at de kan se mobning, de kan reagere på mobning, at de kan handle på mobning. Og det kan være, fordi vi selv har traumer i livet, traumatiske stresssyndromer i livet. Den del af strategien, den har vi ikke virkelig gjort endnu, desværre. Vi mangler penge, og vi mangler personressourcer endnu. Men vi håber stadigvæk på, at den del også kan følge med på et tidspunkt. Vamos